I dette kemiforsøg vil vi få til opgave at opstille en hypotese ud fra de erfaringer, vi gør os. Vi har med to reaktanter at gøre, som bliver til produkt. Disse går i ligevægt. Således har vi en ligevægtsblanding. Vi tilføjer de samme reaktanter, som er på venstre side, således forskydes ligevægten til højre. Vi ser, at hvis vi tilføjer stof, som reagerer med produktet, så sker der en forskydning til venstre derimod. Derfor kan vi opstille en hypotese, som lyder således. Hvis man tilføjer stof, som reagerer med produktet i en ligevægt, så vil forskydningen ske til venstre. Dette kan eftervises i den forsøgsdel, som ses nu.